Andreas, hvordan tror du så en 605 heste de lyder? Nogenlunde sådan her, tror jeg. Hej venner, endnu en gang velkommen tilbage til Carspeak. I dag der er vi at finde i Gladsaxe for anden dag på ikke mindre end 2 måneder. Det er vi nemlig. Og det er fordi i dag der er vi over besøge en helt ny forhandler, og det er nemlig Audi Approved Flex Leasing. Og vi har været nede og besøge dem en gang før, ganske kort. Og det er der, hvor I kunne se vores video, hvor vi var nede og tænde R8'eren og lige få lov til at trykke lidt på speederen og det. I dag der er vi tilbage, ude at prøve noget helt nyt, noget spændende. Vi synes det er meget spændende, vi er imponeret, og så behøver vi ikke sige det mere. Men bilen, som vi er ude at prøve at køre i dag, den kan I se her. Ja, bilen som sagt, det er en S8 Plus. Det har en 4,0 liters motor med 605 heste. V8-motoren den gemmer sig hernede under, hvis vi lige skal se den hurtigt. Den er her. Det er en benzinmotor, hvilket er noget vi ikke ser i de nye S-modeller. De begynder at blive lavet på med dieselmotor, men den lyder nu meget godt. Hvis vi lige skal kigge lidt videre på den, så har den deres matrixlygter, Audis egen matrixlygter. Så har den lidt carbon nede på frontkofangeren. Hvis vi fortsætter videre, så er bilen udstyret med Audis originale 21-tommer fælge. Udover det, så hvis man kigger ind bagved her, så er den også udstyret med de her keramiske bremser. Og de fungerer. Hvis vi kigger lidt længere henad, bilen den har det her soft close. Det vil sige, hvis vi åbner døren, og vi ikke lige får den lukket helt, sådan her, lukker den selv. Det er vist bare ren blære, men det fungerer. Kommer vi om bagpå, så er bilen udstyret med de her 4 udstødningsrør. De gør, at bilen den lyder helt vildt godt. Ja. Bagagerum, det er som I kan se her. Overraskende meget plads i forhold til, at det ikke er en stationcar, men ja, det vil man forvente. Elektronisk luk. Og igen, matrixlygte om bagpå. Så ja, jeg ved ikke, jeg tror vi smutter indenfor nu. Velkommen ind i varmen, og velkommen ind i S8. Vi kommer til at gennemgå alt det S8 har at byde på indeni, fordi der er selvfølgelig også en masse ting, når du kommer op i så eksklusiv en bil, som S8 er. Det første, vi kommer til at gennemgå, det er vores display her. Vi har en lille skærm inde i midten, hvor vi kan styre forskellige funktioner via multifunktionsrettet her. Man kunne måske godt savne, at det var et digitalt display, men lad det nu ligge. Derudover så har vi vores head-up display ude foran os, der viser, hvor hurtigt vi kører, og faktisk også viser navigation. Derudover så har vi også i midterkonsollen en skærm, hvor vi har en masse funktioner, som vi kan styre hernede. Man kunne måske også godt savne, at det jo bare var touch-funktion, i stedet for at der er alle de knapper her, som tager en masse plads, og som egentlig kunne være i skærmen. Men ja, ellers så er der også nogle kendetegn, som ligesom fortæller, at det er en S8, vi er ude at køre i, eller generelt en S-udgave. Blandt andet så har vi det specielle rat her, og så har vi de røde syninger, som både er i rattet her, men også i sæderne, som kendetegner, at det er en S-model, vi er ude at køre i. Derudover så er det også vigtigt at fortælle, at bilen det er en Quattro, det vil sige, at den er firehjulstrukken, og så har den Audis Tiptronic 8-trins gearkasse. Nu har vi lige fået testet den lidt og prøvekørt den, og det giver altså bare en fantastisk køreoplevelse med den her 8-trins gearkasse. Bilen her, den er også kendt som en ministerbil,
og det synes jeg lige, vi skal gå om og gennemgå om bagi lidt senere. Men lad os lige få det gjort færdigt her, fordi udover det, så har bilen også adaptiv fartpilot og førerassistenter. Og så har den også night vision, hvilket vil sige, at om natten, så slår den det her specielle lys til, som tilpasser sig, og via sensor kan genkende mennesker og dyr, og hvad der nu ellers skulle gå i vejen for bilen gennem trafikken. Derudover, så har den selvfølgelig også soltag, og det synes jeg lige, vi skal tage et kig på. Yes. Det er meget yndigt, men selvfølgelig, når vi er oppe i så eksklusiv en bil, som vi er her, så skal den også have sådan nogle ting. Men ja, det var lidt om, hvad bilen den byder på om foran. Nu synes jeg, vi skal hoppe om bagi, fordi der byder den altså også på rigtig meget spændende. Velkommen om bagi S8. Ja, vi er lige hoppet om bagi, fordi vi lige skal gennemgå, hvad bilen den har at byde på. Andreas, solen den irriterer. Kan du ikke lige gøre et eller andet på det? Jo. Tak for det. Nå, lad os få gennemgået de ting, som bilen den byder på. Fordi som jeg sagde før, så er det jo en form for ministerbil. Og hvorfor er det det? Ja, for det første, pladsen, komforten. Jeg sidder rigtig, rigtig godt herom. Jeg har en masse benplads. Jeg har nogle rigtig lange ben, men det er skam ikke noget problem herom. Derudover så har jeg en masse funktioner, som I vil komme til at kunne se hernede. Der kan jeg styre min sædevarme, og hvor varmt jeg vil have det heromme, og så videre. Og jeg har en midterkonsol heromme, hvor jeg kan opbevare lidt ting, og jeg har nogle kopholdere. Har jeg lyst til at høre lidt lækkert musik, man kommer fra et langt møde, og man vil gerne lige stresse lidt af, ja, så har vi Bang & Olufsen højttaler igennem hele bilen, så vi har noget lækkert lyd, mens vi sidder og nyder lidt musik. Generelt så sidder jeg egentlig bare og nyder køreturen. Jeg synes, det er meget spændende at sidde her. Det kan jeg godt lide. Men ja, generelt, hvis vi snakker overall inde i S8, så kan man godt se det. Vi er oppe i det der hedder en eksklusiv Audi. Den har rigtig meget lækkert udstyr. Men igen, hvis vi skal komme med de her små kritik-ting, som vi nu skal, så er det altså det her med, at der ikke er digital display, og at der er så mange af de her knapper og funktioner, som ikke er touch, men fylder lidt for meget i bilen, og tager meget plads, som man måske kunne have sparet væk. Men ja, hvad kan man sige? Det er en S8. Der er ikke så meget andet at sige. Det er svært at finde på nogle ting, som ikke er, som de skal være. Andet, som er med til at give lidt ekstra til det her med en komfortabel køretur, det er den her luftundervogn, som S8'eren også har. Derudover så har den også de her elektroniske støddæmpere, som for eksempel gør, hvis vi kører i et hul, så justerer hjulene sig selv. Vi er nu tilbage ved Audi Approved Flex Leasing i Gladsaxe, og vi har lige præcis nu afleveret vores dejlige S8, som vi lige har været ude at køre i. Fantastisk oplevelse. Vi så lige snakket om, at når vi er ude og lave sådan nogle ting her, så skal vi selvfølgelig forholde os professionelle. Men selvfølgelig, vi er begejstrede, og det har været en kæmpe oplevelse for os begge to, at vi nu har kunnet komme ud og prøve at køre en bil som en S8 og rykket for de her familiebiler. Så det har været en kæmpe oplevelse. Ligesom praktisk info til sidst, så kan bilen privat og erhvervsleases for mindre end 10.000 kroner om måneden. Så ja, tag et smut forbi. Ja, det er et besøg værd, om man kommer, fordi man sidder i at købe en bil, eller man kommer bare for at kigge. Det er lige så meget en oplevelse værd. Ja. Så tak fordi I så med. Hej.